Og så masser af roser til kamp. Det er ud for det her, det er, at Mathias Hedegaard inden for stregen har placeret sig forkert. Ja. Så stopper han simpelthen, står og skriger plus to ind i hovedet på ham. Ja, Stocklund tør simpelthen i en svane. Så kommer der udvisning. Sekundspilleren skifter rytme.